Så er vi kommet hjem fra vores Camino. Jeg ligger i sofaen og er træt, men glad. Jeg har været op at træne i Fitness World, og jeg har meal preppet, så jeg er klar til de næste dage. Jeg skal arbejde i morgen. Jeg kan heldigvis arbejde hjemmefra. Det er jo simpelthen luksus. Men jeg ligger og tænker, da jeg pakkede ud i morges, der var faktisk ikke ret meget, jeg havde med, som jeg ikke fik brugt, og der var virkelig heller ikke ret meget, som jeg manglede. Men de få ting, som jeg manglede, og de få ting, jeg havde med, som jeg ikke fik brugt, dem vil jeg gerne gennemgå. Jeg vil gerne gennemgå det, jeg havde i min taske. Jeg vidste jo, hvad jeg ville pakke. Så det var måske meget rart lige at vide, om der var noget, der var for meget eller for lidt. Så det laver vi en opdatering på. Vi ses.